Det er nok en bevidsthed om, at det slutter en dag. En tråd plus en anden tråd. Jamen, jeg tror, det er hele opbygningen fra jeg ser den allerførste tråd. Og hvor jeg sådan mærker på den og tænker, hvad vil den her tråd gerne? Hvilket liv har den? Så det er sådan lidt det der samspil, tænker jeg, med væven og med mig og med trådene. Det er faktisk 3 i det her. Naturen bliver jeg vel aldrig helt færdig med. Det er den der magi. Og så det der forfald, jeg kan rigtig godt lide forfaldet og se æstetikken i forfald. Altså. Jeg er inspireret af at se former i sådan en bøgeblad, der springer ud. Ikke i morgen, for der er den sprunget for meget ud. Heller ikke i går, men lige den dag, lige da den kommer ud, der har den en spændende form. Hvis havet, altså gentagelsen i havet med bølgerne der frem og tilbage, ikke? Og grillerne i sandet. Og, jamen, der er mange referencer, som... Ja. Ja, hvad er kunst for mig? Men det er, når jeg kan mærke det. Eller forstå det, ikke med tankerne, men med kroppen. Jamen, jeg har altid et budskab med ting og nogle tanker om, at jeg gerne vil vise de her livslinjer. Der var hvide vægge, og de hang der, og der kom lys ind ad vinduet. Og der oplevede jeg, at når folk kom ind, så blev de sådan helt, de begyndte at hviske. Og får sådan en helt sakral stemning, sådan en helt meditativt rum. Jeg kan godt lide det der enkle udtryk, at det er meget gennemskueligt. Det bliver sådan meget synligt, det væven gør. Jeg elsker jo det fuldstændig helt enkle, helt underspillet. Og når lyset så fanger den her lystråd, så ser den anderledes ud. Altså, hvor lidt skal der til? Min nysgerrighed ligger altid på tråden. Hvordan kan jeg få dens udtryk bedst muligt frem? Når man så sidder og laver de der, og der kommer en fejl, så yes, der må gerne være den her fejl, for den her tråd, den vil sgu ikke gå op ned, som jeg gerne vil have den. Den er så strid og så svær at både bomme og væve med sig. Så det er rigtigt, at de her fejl, de skal være der. Det er nok en bevidsthed om, at det slutter en dag. Hvis jeg skulle finde et ord for det, taknemmelighed over livet, ikke? Altså, ja. Og prøve at være bevidst om, at ja, det er lige nu, vi er her. Nu. Det at sidde ved væven, det giver mig det der nærvær. Det er jo egentlig det samme, man gør i livet, ikke? Altså, eller burde gøre i livet. Være nærværende hele tiden, og hele tiden mærke. De der livslinjer, der tænker jeg meget på, hvilke spor vi efterlader os. Altså, hvilke aftryk gør man her i livet? Hvad er der tilbage? Hvad bliver man husket for? Alt det her, det gør jeg, fordi jeg ikke kan lade være.